Och jag ska visa er de bästa Alms och barerna. Hej, mit navn er Birte, og jeg skulle være velkommen her på hotellerne. Velkommen. Hej, jeg hedder Markus, og jeg vil vise jer de bedste udsigter og de flotte bjergtoppe. Hej, mit navn er Oliver, og jeg viser jer de bedste sider af Selvom See. Hej, mit navn er Mathilde, og jeg viser jer de bedste pister.